gør det. Ja, det ville hun ville nu også gerne høre, men hun fortalte netop, at da I var kommet hjem fra Frøbjerg Bagnehøj, der havde du også fortalt om Louises dag, der havde du netop fortalt om det. Lige dokumenteret, så skal jeg fortælle jer. Nu gør det mig ikke noget mere. Det er så længe siden. Nej, men selvfølgelig har det ikke været nemt at begynde med. Til at begynde med, da vi kom hjem, og de alle spurgte Sten. Og så sagde jeg, lad være spørge mig, hvis jeg vil noget. Sten var 9 år, ikke? Han fyldte 10 år den 5. maj, da vi kom til Sverige. Så var det heller ikke sjovt for ham, og han mistede sin far dernede, vel? Hvad var det? Ej, du skulle selvfølgelig også have lov at spise. Så. Skål. Jeg tog med rom. Skål med rom. Skål med rom. Jeg begyndte med, da de kom og ringede på. Vi anede jo ingenting. Dagen før havde vi været sammen med en anden jødisk sagfører, som stod i forbindelse med sin bror i København. Og han var inde for luftmalertjenesten og havde sagt, I kan forholde jer roligt, indtil jeg siger noget. Så der kom som et chok. Så ringede de på tidligere om morgenen. Vi sad og hørte engelsk fjernsyn, eller så engelsk radio var det dengang. Og det var jo ikke forbudt. Så siger de, at jeg må godt gå ned hos bageren, hvis jeg vil købe noget. Og så tog jeg Sten med, og så siger bageren, jeg kan sagtens skaffe dem væk herfra. Så siger han, så skyder det min mand. For han steder deroppe som gidsel, sagde jeg. Havde jeg vidst, hvordan det gik, så havde det været noget. Men det tog jeg ikke. Så kom jeg så tilbage, og jeg skal aldrig glemme bageren. Det var en sæk så stort som sådan, med alt muligt brød. Alt muligt lagde i til os. Og det var der andre der også, der fik godt af, ikke? Og så kom vi ud på husmandsskolen. Og der ved jeg, nedenunder os, der boede et ægtepar, hvor fruen var tysk, men ikke nazist eller noget. Og de var taget derud og havde sagt, at det var ganske urimeligt, at vi sad der, vi havde intet gjort og så videre og så videre. Men der fik det jo ikke noget som helst ud af. Så kom vi derned i kreaturvogne. Hvornår, hvad årstal, hvad var det? 43? Den 3. oktober 43. Ja. Der kom vi ned i kreaturvogne, hvor der, ja nu spiser vi, men jeg bliver nødt til at sige, der var end ikke til det nødtjok, det der vi hen i et hjørne, så der blev jo en forfærdelig stank og så videre og så videre, ikke? Nå, så kom vi dertil. Hvor var det, I kom hen? Hvor var det? Var det til Theresienstadt? Nej, Ja, det var Theresienstadt. Og det lige direkte til Theresienstadt. ja, vi kørte direkte. Jeg kan ikke huske, om vi blev skiftet om med undervejs. Det kan jeg faktisk ikke huske. Men vi kom til Theresienstadt, og det var en gammel konditionsby, der var beregnet for en 5.000, og jeg tror, vi var 10.000 eller sådan noget. Vi boede oven i hinanden i det værelse, hvor jeg måtte have min søn hos mig, fordi han var under 10 år dengang. Men mænd og kvinder var ellers ikke sammen. Og da vi kom, tjekkerne, de var dem, der var bedst forberedt og havde med flest ting med sig. Så de hjalp sådan en til at rette så godt, som de overhovedet kunne. Nu siger jeg, jeg tager lige rigtig ud af posen. Så sagde de en ting, I skal ikke være bange for, at jeg ikke får menstruation. For det er chokket, der gør, at det udbliver. Og det udblev fuldkommen, mens jeg var der.
Men jeg blev meget opsvulmet og så videre. Min mand blev sat til meget hårdt, lavligt arbejde, vejarbejde. Han var chauffør, så det var ikke lige det, han var vant til, vel? Og jeg fik forskellige arbejde. Til sidst var det noget, der havde glemmer. Der var sådan små ting, man skulle skille af, det man skulle bruges til flyvemaskiner. Og der var jo bullerne mørkt. Så kom der engang en SS'er ind. Det var efter min mand var død. Så kom der en SS'er ind, og så henvendte han ord til mig og spurgte, hvordan jeg befandt mig der. Så sagde jeg, ikke særlig godt, for min mand var død. Af hvad? Så sagde jeg, underernæring. Og tjekkerne, de rejste sig op bagefter, de sagde, du bliver skudt, når du siger sådan noget. Jamen, det var jo rigtigt, at det var. Så kom det samme SS'er i 8 dage efter på samme tid, for at høre, om jeg havde lært at sige lungebetændelse, eller hvad jeg nu kunne finde på. Jeg måtte ikke sige af sult. Hvordan havde du fået at vide, at din mand var død? Hvad var det? Hvordan havde du fået at vide, at din mand var død? Det skal du også høre. Min mand var meget syg, og der var hospitaler der, men det var jo ikke særlig prober. Og så skulle jeg 10 steder for at få tilladelse til at være hos min mand, og jeg nåede ikke hen hos min mand, da han døde. Så nogle tid efter, de blev brændt, og så blev puttet i sådan en papvæsker. Og så blev alle børnene sat op i en lang kæde, og så blev den ene papvæske passeret så fra den ene til den anden. Og så blev de alle sammen sat i søen eller vandet, var der floden, der var derovre. Så vi fik aldrig noget med hjem. Og så kom Sten en gang hjem, og så sagde han, det kan da godt være, at jeg er båret far. Han havde jo ikke så meget forstand heldigvis på det. For 9 år. Så kan jeg også fortælle dig, at det var det største bløf, der nogensinde har været. Der kom en delegation fra Røde Kors. Og der var NS'er, der hele tiden gik med. Og inden den tid, der var vi i stedet for at ligge 20 på en stue, blev vi flyttet på 62 stuer. Og så blev der dannet et stort orkester, og der blev lavet en skole, og der blev gjort rent i den grad. Og så kom disse her fra Røde Kors, og de syntes jo, at det så vældig godt ud. Og de spurgte forskellige forbipasserende, hvad de synes om at være der. Men der var ingen, der tog at sige noget, for så var de blevet skudt. Så de sagde, at det er vel ikke så slemt, eller hvad de nu har sagt. Men der er ingen, der kunne forstå, at det ikke har kunnet se igennem, at det var fuldkommen blødt, alt det, de lavede dernede, da vi var der. Det var et nummer simpelthen for at narre. Ja. Det var for at narre Røde Kors, at man lavede det. Hvad siger du? Det var for at narre Røde Kors. Jamen det var der. Der var kun for at narre dem, og der gik hele tiden SS'er med, så man kunne ikke komme til at sige noget. Nej. Jeg havde også engang rengøringsarbejde, og det var, hvor SS'erne boede sammen med piger som regel. Og så snart vi havde vasket gulv og var færdige, så væltede de spandene, så vi kunne begynde forfra igen. Og om natten, der var jo bullerne mørkt. Og den 11. november, det var våbensættelsesdagen for den forrige krig. Der gjorde de altid noget med deres fanger. Der blev vi kl. 3 om natten kommanderet ud og skulle stille op. I løbet af et kvarter skulle vi være klædt på, og så stod vi hele natten, og den ene efter den anden dejsede rundt. Og der faldt der altså en bombe, som huset derovre, og vi stod her. Og der tror jeg fik den første i 8 dage, kunne jeg ikke høre noget. Så der tror jeg fik den første høreskade. Ja, der kunne jeg ikke høre noget som helst. Men det at stå ret op og ned, den ene efter den anden, der søger om, så det var jo helt forfærdeligt.
Nej, jeg glemte også at fortælle, at vi rejste, at de der SS'er kom, så sagde de, tag de bare alle deres smykker med, det kan være, det kan få brug for pengene. Da vi så kom dertil, så skulle alt afleveres. Vi fik da ingen penge for det. Så, ja, hvad kan jeg mere finde på at fortælle jer? Fik I nogensinde, du fortalte om Røde Kors, fik I nogensinde pakker fra Røde Kors? Ja, det skal jeg også fortælle. Ja, der kom med pakker fra Røde Kors, og der var bestemte afsender. Hvad år var det så? Hvad år var det, I fik fra Røde Kors? Hvad år? Ja. Det må være 44, vi kom jo stadig 43, Ja. så det var hele 44. Men en gang, så kom der en, så sagde det var en tjekker, de sagde altid, det var goddag. Og så nævnte de navnene, og da jeg lukkede mine pakker op, så var alt stjålet, der var lagt nogle store sten i. Det er så tyskerne, der har fået det i det, ikke? Ja. Men ellers kom der gang i det, og dengang sendte de altid salt, for det var uundværligt. Nu der må man ikke bruge salt, vel? Lidt skal man have. Ja, men hvad kan jeg mere finde på at fortælle? Hvor tit kom de Røde Kors pakker? Jeg var kommet til de kom ikke en gang om måneden, men halvanden måned eller sådan noget. Men dem, de blev de gik i handel. Der blev solgt forfærdeligt mad. For tjekkerne, jeg ved, de havde en masse ting med. For eksempel voksede Stens fødder. Jeg havde ikke sko til ham, vel? Så i stedet for noget af det, som de sendte, ris eller hvad de nu havde sendt, så betalte vi med det. Og så fik jeg et par sko til ham. På den måde foregik det. Hvad levede I af? Hvad for noget mad fik I? Ved du, hvad vi levede af? Kartoffelsuppe og kartoffelskralder. Og jeg glemmer aldrig en, der stod ved siden af mig, så siger hun, nå, de vil hverken have det ene eller det andet. Og hun sagde, jeg synes næsten ikke, jeg kan. Må jeg få deres portion? Ja, det måtte hun gerne. Der var også et sted, hvor man kunne vaske, men det var meget begrænset, hvor meget sæbe man måtte få. Og der husker jeg også en, der sagde, de sparer hverken på sæbe eller vand. Vi var ikke sådan vant til at spare på det, vel? Men hvorfor de holdt hånden over danskerne, der er jeg aldrig kunnet få opklaret. Men gjorde de det? Holdt de hånden over danskerne? Ja, det gjorde det, for der var masser, der blev sendt i gaskammer. Og det var dem selv, der skulle udtage, hvem der skulle afsted. Hvem skulle udtage? Jøderne selv. Og det var ganske forfærdeligt. Der blev vi selvfølgelig dannet en bestyrelse, der ledte det hele. Ikke? Og der var den bestyrelse, der skulle udtage, hvem der skulle sendes afsted. Og der var børn, og der var unge, og der var gamle. Og de vidste alle, hvad det gik ind til. Så scenerne der ved togene, det var forfærdelige. Der var kun én eneste dansker, men han begik et eller andet tyveri eller noget. Og han kom ikke med hjem samtidig med, at vi andre kom, men han kom senere. Og jeg kan også huske, at jeg var helt bange for, Sten, han lærte at stjæle. Hvis de så nogle kartofler, så tog de dem. Og så tænkte jeg, at man nogensinde kan føre en normal tilværelse bagefter. Men det lærte han dog alligevel. Men var det ikke også forfærdeligt, at jeres egne skulle vælge, hvem der skulle i gaskammerne? Jeg ved det. Var det ikke forfærdeligt, at jeres egne, at jøderne selv skulle vælge, hvem der skulle i gaskammerne? Jamen det er derfor, det gør det. Ja. Det er da noget af det mest forfærdelige, man selv skal udvælge, hvem det er, der skal have sted, ikke? For den ene er jo ikke bedre end den anden. Nej. Og der var dygtige mennesker, professorer og så videre, og man kunne også godt gå til læge, men de havde jo ikke de ting, de skulle bruge. Ja. Men foregik det i samme lejr? Altså havde de også gaskammer i koncentrationslejre? Nej, ikke der. Nej, der skulle de afsted med tog. Der blev de sendt afsted? Nej, det havde de ikke. Hvor kom de så hen? Jeg ved ikke, hvor det blev sendt, men det var et stykke fra. Vi var ikke så forfærdeligt langt fra Prag.
Nej. Det eneste, der var godt, min mand ved af astma, det var klimaet. Nå. Det var det eneste, der var godt der. For ellers var det og så rimlede det med mennesker. Ja. Og børnene, de fik jo ikke lært noget. Der var en dame, som var lærerinde, og hun påtog sig at undervise lidt, men ikke fordi det blev til så forfærdeligt meget. Men så blev de så modne på andre måder, ikke? Jeg kan i hvert fald huske, at Sten sagde engang, hvis det nogensinde sker, ved du hvad, så tager vi to til Sverige med det samme. Det havde han dog hørt, Det havde ikke? han lært. Var det fordi, at danskerne havde hjulpet mange jøder til Sverige, at de blev skånet i Theresienstadt? Jeg har aldrig kunnet få opklaret, hvorfor vi blev skånet. Så skulle du også høre, da vi så kom til Odense, der gjorde vi ophold og var inde på, hvad det noget, der hed Odense. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Det hed ikke Odense Kongress dengang, men en stor historie. Det var Forum. Hvad hed det? Forum. Nå, Det gamle Forum. der kom vi ind, men jeg havde fået lov at komme ind. Min mand var ansat hos Sagfører Jensen, det er jo længe før jeres tid. Og så spørger de mig, har de ikke noget, som vi kan opfylde et ønske? Jo, så må jeg have lov at komme på toilettet. For det var de mest forfærdelige forhold. Det var ikke andet sådan en pind. Og så var der også nogen, der blev sat til rigtig sagt at tømme det om natten, ikke? Ja. Så det var ikke alt sammen lige så. Hvordan med Sten? Hvordan klarede han og de andre børn sig? Hvordan klarede børnene sig? Børnene klarede sig som mænd meget godt. For Sten lærte at tale tjekkisk. Der var mange tjekkere. Og de klarede sig som meget godt. Udover at de fik jo heller ikke det at spise, som de godt kunne spise. Og det værste, det var den gamle sko, der han ikke kunne være sin sko mere. Men så byttede vi med det, vi havde fået. Man fik penge, men de galt jo ingen verdens ting. Men tjekkerne havde rigtige penge med. Det var dem, der var bedst forberedt. Var det? Var der et hierarki i koncentrationslejren? Var det sådan, der var nogle af fangerne, der var højere på strå end andre fanger? Ja, det var det. Fordi der blev dannet en bestyrelse. Og den ledte, ikke? Så var der læger. Der var professorer, der var dygtige mennesker der. Ja, der var nogle her. Men arbejdsmæssigt, hvis ikke lige, at du sagde, at du var læge, så blev du sat til, hvad det skulle være. Nu siger jeg blev sat til rengøring. Hvad var din stilling før du kom i Theresienstadt? Hvad var din stilling før? Hvad der var sket før jeg kom. Hvad var dit arbejde før? Nej, jeg var 60-årig korrespondent. Så det var ikke ligefrem noget med rengøring. Nej. Men det værste var, når man lige havde gjort rent, at det, jeg har ikke tid, jeg lægger den her ved siden af, at det var, at når man lige havde gjort rent, og så valgte de den over igen. Ja. Og så hvis man skulle på arbejde om aftenen, der var jo bullerne mørkt. Det var heller ikke nemt at finde vej og sådan noget. Så en overgang, det var mens de var der fra Røde Kors, der blev puttet sammen med en gammel dame. Jeg tror, hun var lige så gammel, som jeg er i dag, så jeg går roligt, siger, hun var gammel. Og så Sten og jeg. Og så bagefter, så blev vi puttet ind igen, hvor vi var, vi var mindst 20 mennesker. Men der er skrevet mange bøger om det. Ja. En af de bedste, det er ham, Ralf Oppenheim. Jeg ved ikke, om du kender det navn. For den var vældig god. Og der er jeg nemlig nævnt der med det der, med der SS'eren spurgte, og jeg sagde, at sult. Der var der ingen tjekke, der havde tålt at svare. Nej. De vidste bedre besked. Men tænk så kom i 8 dage for at få en til det. Blev du... Så kan jeg huske, da befrielsen så kom. Så kom der var i Sverige, der stod min mor
Vi kom til, jeg kan ikke huske, hvad byen hed i Sverige, men vældig pænt sted. Og min mor var i Stockholm, og der kom hun ned for at besøge os. Og så stod hun sådan noget som derhenne, og jeg her, og jeg ville løbe, og jeg kunne ikke engang løbe. Man havde ingen kræfter. Men min svigermor var med, og hun sagde, havde de dog bare taget mig i stedet for min mand, som han var 40 år, så det var også træt. Altså fik jeg godt liv senere, det vidste jeg jo ikke, vel? Nej. Men det var nogle 30 år. Men så må jeg sige, så var der enestående, da vi kom hjem. Altså, vi blev hjulpet. Hvordan kom I ud? Hvordan kom I afsted fra Therese? Med de hvide busser. Med Bernadotte? Ja, undervejs var blevet kastet ind til os af blomster. Hvordan foregik det, da de kom efter jer? Hvordan føltes det? Ja, vi følte det som, man næsten ikke kunne tro på, at det var rigtigt. Fordi vi havde så tit talt om munden vi nogensinde kommer. Ulla og Karl Metz var der også. De var på vej til Sverige og blev angivet. Det er næsten endnu værre. Ja. Og de sagde selv, jo, selvfølgelig bliver der sørget for os, når vi kommer hjem. Og der må jeg sige, der også er blevet. Det første år, så fik min søn og jeg en ferieophold på Turø. Og der jeg husker, at han gik i Hollægskole, og Frank Thiele læste med ham. Hun sagde, at han er blevet moden på som andre punkter, så han skal nok kunne følge med. Men jeg tror, at han har glemt det meste. Jeg taler aldrig med ham om det. Du siger også, at turen i de hvide busser, det var en meget stor oplevelse. Jamen, altså, hvad folk har set, det var så utroligt. Ja, det var sådan, som man slet ikke kunne forstå, at det virkelig var rigtigt. Men der hvor I var det kun danskerne, der kom med de hvide busser? Ja, vi var de første, der blev befriet derfra. Ja. Ja. Hvordan følte du Ja, det? det var ham, den kendte mand i Sverige, hvad var der nede? Greve Bernadotte. Bernadotte. Det var ham, der udvirkede det. Ja. Vi var de første. Hvordan føltes det, da du så de hvide busser? Altså, vi følte, det var vidunderligt, men vi følte, det var frygtelig svært for dem, der skulle blive tilbage. Ja. Ikke? Fordi I blev udvalgt til at skulle med. Ja, det var både dejligt, og det var svært. Fordi man knytter også venskaberne sådan forhold. Ja, vi var der sådan en 5-6 stykker, der kom halvt mad sammen. Og så er det svært for sådan nogen at se, at vi pludselig bliver sendt hjem, og de andre skal blive der. Men jeg var der i 1,5 år. Så det er længe. Hvornår kom du hjem? Den midt i marts. I 45? Ja. Nej, jeg kom den 4. maj. Det var min mand, der døde midt i marts. Den 4. maj kom jeg hjem. Din mand døde i 44, ikke? Ja. Men så kom du hjem på befrielsesdagen. Hvad? Du kom hjem den dag Danmark blev befriet. Ja. Det må have været en speciel oplevelse. Ja, men der kom vi jo til Sverige. Der så vi jo ikke så meget. Og for det første skulle vi afluses. Og der skulle gøres meget ved os, inden at vi kunne komme ud. Men den 5. maj var en større begivenhed. Og siden min søn er fødselsdag den 5. maj, han har altså sagt, alle flager for mig. Men det var en stor oplevelse at køre hjem. Det var ikke ordet. Og vi så masser af tropper undervejs. Rene drenge næsten. Var det de tyske tropper, der havde Ja, opgivet? de tyske tropper. Ja. Ja. Og der var næsten drenge alle sammen. Men hvordan blev I modtaget med de hvide busser? Hvordan blev I modtaget på vejen hjem? Vældig fint. Vældig fint. Alle vinkede og hujer og kastede chokolade og blomster og sådan noget ind. Men Så kan jeg fortælle en anden ting.
det var sådan en lille intermezzo med min søster og mig. Det er mange år siden, så havde jeg gæster, så jeg glemt at købe fløde til kaffen. Så siger hun, man kan se, at du ikke har været i Sverige, for der havde vi ingen fløde, der rørte vi en æggeblomme med sukker og kom i. Ja, men det havde vi heller ikke der, hvor jeg var, sagde jeg så. Der havde vi ingen æg og sukker. Men din familie kom til Sverige. Din søster... Noget af familien kom. Min mor kom til... Tænk at min mor ringede til mig. Jeg ringede til kontoret, hvor min mand var ansat. Og der fik hun at vide, at den anden familie var blevet taget, og vi var kommet til Sverige. No. Og så var det lige omvendt. Ja. De har også været hos den familie, men de har simpelthen ikke hørt klokken. Det var Og så så blev det gået. Og jeg havde nøglen til lejligheden ved siden af, fordi jeg passede den families blomster, så jeg kunne så nemt som ingenting have flyttet mig derind. Men vi drømte ikke om det, fordi vi fik at vide, at vi skulle forholde os i ro til den tid. Var man ikke begyndt at sende jøder til Sverige, inden I blev sendt til Tyskland? Var det første, I blev sendt derned, at man begyndte at sende jøderne til Sverige? Havde I ikke hørt om nogen, der var sendt til Sverige, før I røg afsted? Men det har jeg ikke hørt. Han spørger om, var der ikke begyndt at blive sendt jøder til Sverige, før I blev taget og sendt til Tyskland? Nej, det var lige omkring den tid. De fik det at vide i den jødiske kirke, eller hvad du kalder den, i København. Og der fik de forskellige at vide, at de skulle se at komme afsted. Og så var der et kirkeloft i Gilleleje, hvor der var så mange, der opholdt sig. Og der var Karl og Ulla med, og med en svigermor også. Og de kom i en båd, og så var nogen, der angav dem. Og det kostede formuer for dem at komme med sådan en båd. Ja. Men det betød ingenting, bare at de kunne komme afsted. Men min søster kom afsted, og min mands bror var afsted. Og din mor kom afsted. Nu siger du, det kostede mange penge at komme over med båden. Ja. Hvem var det, der fik de penge? Var det fiskerne, der Det var sejlede? fiskerne der. Det var også et ansvar for dem. Ja. De kunne lige så godt blive taget, ikke? Vil du have lidt mere til? Men det vil sige, at fiskerne, de tjente ikke, men de fik penge for det. Jeg får De det fik for- penge, de fik mange penge. Ja. Det fik de. Og det synes jeg heller ikke, der er noget at sige til, for det er et farfuldt værd for dem, En stor risiko. ligesom det er for os andre, ikke? De kan lige så godt blive standset. Nå, men altså det jeg har læst om fiskerne, der sejlede folk til Sverige og sådan noget, der har jeg aldrig læst, at de faktisk fik noget for det. Ja, du kan tro, de fik noget for det. Det er ikke noget, man har talt højt om Og det efter. synes jeg heller ikke, der er noget at sige til. Det var- Nej, men det er ikke For det. Er det ikke, første Vi sætter har de ikke hørt båd noget og om det. Vi livet har ikke til. hørt noget om det. Vil du have lidt mere til? Nej, så. Men Danmark, eller danskerne, blev berømte for at sende så mange jøder til Sverige som muligt. Der var jo mange jøder, der blev sendt til Ja, Sverige. der var uendelig mange. Ja, Og der synes jeg, man må sige, at Sverige gjorde et mægtigt arbejde. Og derfor ser jeg også anderledes på flygtningespørgsmålet her. Fordi når jeg tænker på, hvor gæstfri det var i Sverige, så må man jo også gøre gengæld her, ikke? selvfølgelig. Selvom det samtidig kan blive temmelig mange. Men I kom til Sverige. Du og Sten, kom I til Sverige? Ja, vi kom til Sverige. Der var kun en ganske kort ophold i Odense, og så i København, og så kom vi til Sverige. Hvorfor kom I til Sverige? For der var Danmark jo fri. Ja, det var jo lige der omkring den 4. og 5. maj, ikke? Og der havde vi et dejligt ophold, kan jeg huske. Hvad kan du huske fra tiden i Sverige? Hvad kan du huske fra tiden i Sverige? Jeg kan huske, at vi blev ekviperet fra inderst til yderst,
og vasket. Ja. Og det var dejligt. Og hvad kan jeg huske mere? Ja, så kan jeg huske, at min mor kom og besøgte os. Og det var også en stor, stor oplevelse. Og hende havde I så ikke set i flere år? I havde ikke set din mor i flere år? Nej, jeg havde ikke set hende. I hvert fald i halvandet år var vi væk. Og jeg så hende, hun boede i København, og jeg boede i Odense, så jeg så hende ikke hver dag. Og hun tog ikke at ringe til mig, fordi hun var bange for, at telefonen blev aflyttet. Vidste du godt, at din mor og din søster var reddet i Sverige? Ja, da jeg så, at de ikke kom hertil, eller dertil Theresienstadt, så var jeg klar over, at de var kommet til Sverige. Det vil sige, at det var alle de danske jøder kom til Theresienstadt. Altså alle de danske kom til den samme. Alle de danske, ja, dem der blev taget, de kom dertil. Der var mange tidligere tyske jøder, som i sin tid var kommet til Danmark. Og de kom så igen med på det der. Så de kendte det. Kan du huske, dommer, at vi fra Assens? Ja, for min mand var deroppe, og vi havde dem væk. Og han ville ikke væk, dommer. Nå, jeg kan ikke komme på, hvad han hed. Han ville ikke væk. Min mand kunne have fået dem væk. Min mand reddede mange jøder i Assens. Men han ville ikke. Og han døde i Theresienstadt, men søsteren kom hjem. Ja, søsteren kom hjem. Ja, Og de tog altså et alderdomshjem i København. Lutter gamle mennesker, hvor mange døde. Der er meget, meget smukt mindesmærke på den jødiske kirkegård over alle de døde i Theresienstadt. Men du siger, at de skånede mange danske i Theresienstadt. Ja, ikke i det daglige, men altså, vi bliver aldrig sendt med transporteret til gaskammer. Men der var vel mange, der døde af sygdomme og underernæring. Der var flere af de gamle, der døde. Ja. Det var der. Og nu se, min mand var 40 år. Det kan man ikke kalde gammel, hvad? Han havde astma i forvejen. Han havde astma i forvejen, ikke? Jo, men det var det bedste. Klimaet var vældig godt for ham. Det var ikke ret langt fra de store anstalter, hvad man kalder dem, i Tjekkoslovakiet. Så klimaet var det fineste, der var der. Det var også det eneste, der var godt. Men det vil sige, at det var tyskerne, der gav jer fri. Altså da de hvide busser kom ned efter jer, der var det tyskerne, der slap jer fri af koncentrationslejren. Ja, altså, det var den øverste ledelse, ja. Der gav. Men det har været Bernadotte, det var hans skyld, at vi blev fri. Og der er ingen, der kunne svare på, hvorfor der hele tiden blev holdt en hånd over danskerne, at de ikke blev sendt til gaskammer, for eksempel. Og det blev vi, at der var aldrig nogen, der blev. Og det er der ingen, der kunne få svar på. Hvad var de andres reaktion, da I danskere blev udvalgt til at skulle med hjem med de hvide busser? Hvad sagde de andre fanger? Ja, det synes jo, det var dejligt for os, men de ville jo ønske, at det var dem selv, ikke? Men man fik alligevel noget at vide, der var et tjekkisk vagt udenom. Og tjekkerne, de fik meget at vide, hvordan det forholdene var. De måtte ikke tale med dem, men de gjorde det. Og så fik de at vide, hvordan forholdene stod til. Og så kunne de nok mærke, at krigen nærmede sig sin slutning. Hvem er det, der lige har været til Theresienstadt, som jeg kender? Jo, det ved jeg godt. Det er fru Brixes barnebarn. Og hun sagde, det var så mærkeligt, for jeg tænkte på tante Magna, der havde boet der. Og jeg har set det i fjernsynet. Det var ganske uforandret. En gammel garnisonsby. Har du nogensinde selv haft lyst til at se det igen? Nej, jeg vil ikke derned igen. Men jeg ved mange, der har været dernede og gerne vil se det. Jeg har aldrig haft lyst til at se det igen. Jeg synes, jeg har set nok af det. Nej, det synes jeg ikke. Det sidder i baghovedet på dig.
Ja, det gør det. Hvor mange... Og så er det svært at komme hjem alene. Ja. Ikke? Hvis man havde været alle tre, så er det alligevel nemmere, men det var svært. Men jeg fik en kolossal hjælp, og får den dag i dag fra Frihedsfonden. Og det synes jeg er strålende. Ikke de år, hvor jeg gift anden gang, men nu var jeg blevet alene. Og det synes jeg er strålende, det gør det. En stor hjælp. Men der er ikke så mange tilbage mere. Nej. Kun dem, der var børn, og jeg er ikke sikker på, at de er berettiget. Sten spurgte en gang, om han kunne få, så sagde han, det kan du være sikker på, at du ikke kan. For det første er du ikke dansk medlem af du har ingen personnummer, og du hører ikke til, og du tjener for mange penge, det kan du ikke få. Men jeg er sikker på, hvis han fandt fra, hvad jeg ikke håber, og for eksempel hans kone blev tilbage, og hvis de ikke havde det ret godt, så ville hun også kunne få hjælp. Nej, ikke nogen bor i Amerika, det tror jeg Hvad? ikke. Nej, ikke i Amerika, det tror jeg ikke. Ja, det skal du ikke være sikker på. Hvil, Sten er jo stadig dansk. Ja. hvilke nationaliteter var der i Theresienstadt? Der var danskere. Der var mange. Der var polakker. Der var fra Rumænien. Der var flest fra Tjekkoslovakiet. Der var fra Tyskland. Hvad var der mere? Det var vel det, der var mest. De fleste var fra Tjekkoslovakiet. Jamen, jeg har læst om, blandt andet efter, hvad var det, i Warszawa, altså tyskerne gik meget hårdt til de polske jøder. Ja, Altså, de udryddede mange af de polske jøder. det gjorde de også. Ja, Det gjorde de også. Men jeg synes, det var meget, hvad skal man sige, listigt, at det var jøderne selv, der skulle bestemme, hvem der skulle transporteres væk. Ikke? Ja, det er jo Så havde grusomt. de deres ryg fri. Ja. Det er jo en Og grusom det måde. var altså frygtelige forhold, når Ja. de skulle afsted der. Hvordan? Hvis en mor eller en mand eller en kone blev hjemme, og så se dem vinke farvel, de vidste, at de aldrig mødtes igen. Så i den film, der var fremme, Holocaust, så i den. Jeg så lidt af den, jeg vil ikke se den, Nej. for jeg synes, det minder mig for meget om virkeligheden. men det var jo også, hvad man sagde dengang, at den var meget realistisk, den film. Ja, Jeg husker, det er mange år siden, de Ja, viste den i det var den fjernsynet, også. og jeg husker, den gjorde meget store indtryk på mig. men jeg synes, det er udmærket, at jeres generation får kendskab til det. Fordi det er jo ikke noget, man kan gå lige glat henover, for der er lige mange mennesker, der er lidt under det. Synes du ikke, det er vigtigt, at i dag er der nynazister og sådan noget? Synes du så ikke, det er vigtigt, at folk forstår, hvad det var, der skete under 2. Ja. verdenskrig? Men jeg håber, du har fået et indtryk af det. Jamen, det har vi bestemt. Har du? Men jeg synes ikke, jeg kan finde på mere at sige. Hvordan? Vi fik jo sådan en spande, tindspande, hvor vi stod i lange køer for at få vores mad. Og så den bagved kunne godt spørge, tager de deres kartoffelskralder? Og hvis så sagde nej, så sagde de, må jeg få dem? At der var noget forfærdeligt mad, vi fik. Hvordan var jeres fysiske tilstand, da I kom til Danmark igen? Altså, jeg var så ophovnet, opsvulmet. Og så havde jeg en betændelse i benene. Der var jo utøj og sådan noget. Og rengøring og vask og så videre. Det var jo ikke det allerbedste, som vi var vant til. Så jeg vil ikke sige, at tilstandene var særlig gode. Men jeg må sige, at Sten var heldigvis så lille, så ikke han har lidt noget under det. Hvordan har det påvirket jeres liv efter? Nu er der gået næsten 50 år. Hvordan har det påvirket jeres liv? Hvordan har det påvirket jeres liv siden? Altså, der er gået så mange år nu. Ja, altså det har påvirket mit liv sådan, at jeg har fået et usandsynligt tæt forhold til min søn, fordi vi var alene i en
5-6 år, inden jeg traf min anden mand. Og der må jeg sige, at jeg har aldrig troet, at jeg skulle få det så godt igen, som jeg fik det. Så faldt der mere ro over mig, ikke? Ikke til at begynde med, for jeg havde en vanskelig tid. For Sten var han 15-16 år. Han synes, at da jeg fortalte ham, at jeg giftede mig igen, så sagde han, du skal ikke gøre det for min skyld. Han var bange for alt kæft fra ham, ikke? Mm. Men jeg har vel nok fået flere nerver, end jeg havde fået normalt. Og måske også høre dårligere, end jeg ville have gjort normalt efter det der. Men ellers så synes jeg så det er utroligt, at jeg er blevet så gammel som jeg er. Når jeg tænker på, at det er 50 år siden, ikke? Jeg spørger, fordi at noget, der undrer mig, det er, at man kan holde ud og leve videre efter noget så forfærdeligt. Jamen, det er man jo nødt til. Når du har et barn, er du nødt til at leve videre, ikke? Mm. Det er ikke noget, man giver op, når man har et barn. Og han skal jo så hurtigt som muligt glemme al den der tid. Og jeg må sige, at folk var enestående i skolen, de hjalp ham. De læste med ham i sommerferien, for han kunne følge med i sin gamle klasse. Og Magna fik Og det en var- stilling, du fik en stilling, da du kom hjem. Du arbejdede, da du kom hjem. Ja, det gjorde jeg. Jeg havde job. Ja. Jeg var engang hos Ravlund, kan du huske. Så var jeg hos revisor Brun. Og så var jeg i mange år, men det var i mit andet ægteskab. Det var jeg vældig glad for der hos, i Florida. Men der kun nogle få timer. Men jeg fik hjem til Sten, indtil han var 18 år til uddannelse. Men I flyttede hjem til Odense, da I kom tilbage til Danmark? Ja, og det kunne min mor ikke forstå, at vi ikke kom til København. Men jeg var bange for, at de alle sammen skulle blande sig i mit liv, når jeg var alene med Sten. Og jeg tænkte, jeg har mine bekendte her i byen, her vil jeg blive. Magna For kom der sammen min mor med- aldrig med kunne Rosa forstå. Rosa. Men havde I noget at komme tilbage til? Var jeres lejlighed Nej, væk? ja, vores lejlighed var der herude. Men der gjorde det, da jeg boede i Stosberg, der fik vi et nydeligt kælderværelse, hvor vi boede midlertidigt. Og så fik vi en 2-værelseslejlighed på Christianshavnsvej ret hurtigt efter. Der Der havde blev du Sagfører Jensen til hjælp. Mamma? Der havde du Sagfører Jensen Ja, til det hjælp. kan godt være, det kan jeg som ikke huske, men i hvert fald synes jeg, det var hurtigt, at vi fik noget at bo i. I kom også sammen med H.C. Rosa, min brors venner. Du kom også sammen med H.C. Rosa. Ja, Ja, og Lolas mand, Ja. kan du huske ham? ja, Hed ja. han Hans Rasmussen? Ja, ja, Han stod som afsender af nogle af pakkerne nemlig. ja. Hvad med, du siger, I fik ikke jeres gamle lejlighed igen. Jeres gamle lejlighed er Nej, blevet den var lejet ud. lejet ud. Hvad med alle jeres møbler og altså alt jeres Ja, det var indbo? der nogle af vores bekendte, der havde opmagasineret. Og det vil sige, det var reddet. Ja, det var reddet. Alle møblerne fik vi igen. Men lejligheden var lejet ud. Hvor længe var du alene? Hvor længe var du alene? Jeg var alene i 6 år. Og det knyttede altså Sten og mig meget tæt sammen. Men det havde vel også knyttet jer tæt sammen, at I havde oplevet nogle... I havde oplevet til Vi har Theresienstadt. oplevet det sammen, ja. Men vi taler aldrig om det. Hvis Sten ikke taler om det, eller... Vi gør det aldrig. Nej. Jeg synes, han skal glemme. Men jeg kan alligevel huske, da jeg var i Israel og kom hjem og havde en bog med om forskellige ting, og jeg har set inde i Israel, hvor den evige flamme var, Ja. og jeg så din mands navn på en stor stykke dernede i Israel. Gjorde du det? Og jeg har en bog med hjem, som du fik, og som Jamen, det kan jeg godt huske. Ja. Ja. Kan Du Sten, kan spørge mig så mere, du ved. Jeg kan ikke sådan lige finde på mere. kan Sten huske sin far? Ja, det kan han For godt. han har jo været meget lille. Ja, han var jo ret gammel.
Man kan huske, at de var på cykeltur, og der var han en 6-7 år. Jo, det kan han godt huske. Han var lige 9 år. Han var 9 år, mens I var i Theresienstadt. Man kan også huske herhjemmefra, Ja. da de cyklede sammen. Det taler han samtidig om. Og stadigvæk har han jo gode venner her i Odense. Han var med i Ivrige Tennisspillere. Sten. Ja, hvad siger du? Han var med i Ivrige Tennisspillere og har stadigvæk Han var med i det, jo, ja. Og er det stadigvæk. Ja.